Her har vi lidt info omkring lydbølger. Det her, det er et skema, hvor vi har toppen her. Amplitude, det er det, der er her, hvor højt der er fra bunden af bølgen op til toppen af bølgen, altså fra bølgedalen til bølgetoppen, hvor der er den afstand der. Hvor vi herude har tiden, sådan efter hvor mange bølger der er i sekundet. Og jo flere bølger der er i sekundet, jo højere tone er der. Hernede der har vi en meget, meget høj tone, høj trælstone, hvor det her det er en lav, dyb tone. Sådan lidt, mens det er det ikke. Ja, bølgelængde, det er sådan fra bølgetop til bølgetop i forhold til tid. Så den store bølge her, det er sådan en meget dyb tone. Og den lille her, det er sådan en meget lav tone, sådan en irriterende tone. Og den er meget lille i bølgelængde. Og det er sådan mere, jeg skal sige. Dem med kort bølgelængde, de har en meget høj lyd, og dem med lang bølgelængde har en meget Skal jeg ikke også det? Dyb lyd. Nej, det gjorde jo. Nej, jeg hørte det ikke efter. Hertzene, det er svingninger per sekund, og det er simpelthen de her svingninger herover, og det er målt i tid. Så en tid, det kan for eksempel være 5 svingninger. Og en almindelig hører, eller ens ører som menneske, de kan høre fra 20 til 20.000 Hz. Og derefter så kan vi ikke. Og lyden den rejser simpelthen, eller den flytter sig 340 meter i sekundet ved luften, når det er 15 grader varmt. Og 15 grader varmt vand, der er den blevet noget hurtigere. Der flyver den, eller flytter sig 1485 meter i sekundet. Men så derimod i stål, der flytter det sig noget hurtigere. Der flytter det sig 5100 meter i sekundet ved 15 grader varmt stål. Slukker du? Ja. Jeg skal fortælle om lyden, om hvordan det sådan virker og hvordan den kan forstærkes. Hvis man tager sådan en melodi her. Ja, stærk. Pål og slukker. Det er sådan så forfra. Nå, mig. Det er bare lægge en afspil, det kan vi ikke klippe ud. Jeg skal fortælle om... Hold nu kæft, det er om bagved! Jeg troede bare, at jeg skulle filme. Men nu... jeg lukker min øjne. Ja. Jeg skal fortælle om lyden. Jeg skal fortælle om lyd. Og til det, der har jeg sådan en melodi ting, som kan afspille tillykke med fødselsdagen. En sang, tror jeg, den afspiller. Hvis man bare står og spiller sådan her i luften, der er lyden, den er ikke særlig høj. Men hvis man tager og sætter den på bordet her, så bliver lyden forstærket. Og det virker ligesom en højttaler til sin computer eller til sin telefon. Det kan også virke på mange andre ting. For eksempel tavlen. Det virker også sådan rimelig godt. Men det gør, det er, at lyden, den her, den sender nogle bølger ud, ligesom den her. Og når man bare gør det i luften, er der kun selve delen til at forstærke det. Men hvis man så sætter det ud på en ting, en flade, så virker fladen ligesom en højttaler. Den står og skubber frem og tilbage. På en meget, meget lille, der er ikke særlig meget af det der, men den gør det, og den forstærker lyden ved det. Ja. Og så siger vi sluk.